Okay, jeg har om alkoholgæring, og med det har jeg så skrevet et formål, som er, at vi vil undersøge reaktionen ved alkoholgæring og sammenligne med brug af sukker i forhold til stivelse. Og så derudover vil vi beregne den teoretiske volumen i gæringsproduktet. Så lidt om teori. Der har vi hvad en alkohol, og en alkohol det er en kemisk forbindelse, der har en hydroxygruppe bundet kovalent til et carbonatom. Og det er altså den her OH-gruppe, som er hydroxgruppen. Og så er der lidt om navngivning. Der har man sådan nogle steps, man skal igennem. Og der er for eksempel, hvis vi tager det her som eksempel, at man først finder den længste kæde af carbonatomer, som er her med de tre her. Så finder man så, hvor mange der er, og der er her 3, så det er propan, vi snakker om. Så finder man de her metylgrupper, som er CH3, altså dem ud over den lange kæde, og finder så ud af, hvor den er placeret, og her er den placeret på carbonatom nummer 2 i kæden, så derfor hedder det 2-metylpropan. Og man tæller fra den side, der giver det laveste tal. Så finder man så som det næste OH-gruppen, og hvor den er placeret, og den er igen placeret på nummer 2. Og det er også det laveste tal, som man tæller fra der, og det her bliver så 2-ol, fordi at ol det så står for OH-gruppen. Og så kort om isomeriforhold. Jamen der er de forskellige, der er for eksempel primær alkohol og sekundær og tertiær. Og primær alkohol det er når OH-gruppen sidder på et C-atom, som kun har et andet C-atom ved siden af sig. Og så sekundære alkoholer, det er så OH-atomet, som sidder, eller OH-gruppen, som sidder på et C-atom, der så sidder fast til 2 andre C-atomer. Og tertiær er så, hvor OH-gruppen sidder ved siden af, eller sidder på et C-atom, som sidder ved siden af 3 andre C-atomer. Og meget, meget kort om glukose. Der er, hvad er glukose? Og der er formlen for glukose så C6H12O6. Og for stivelse, men der står, at stivelse det er et polysaccharid, som er komplekse kulhydrater, eller et kulhydrat, som er en gruppe af organiske stoffer. Af store organiske stoffer, undskyld. Og lidt mere teori, jamen jeg har fundet et eksempel på forbrænding, en aerob proces, som altså vil sige, at der er ilt til stede, der skal være ilt til stede, hvor at det her er etanol og O2, som bliver til CO2 og H2O, altså carbondioxid og vand. Og så har jeg så en gæringsproces, som er en anaerob proces, altså der er ikke noget ilt til stede. Her hvor glukose bliver omdannet til etanol og CO2. Yes. Så har jeg skrevet en hypotese, og med det her forsøg forventer vi et massetab ved reaktionen, da der vil blive omdannet en gas, som blander sig med den omgivende luft. Og det jeg mener med blander sig med omgivende luft, der siger vi bare, at det ikke ligger i væskerne som bobler, for eksempel, at man ikke kan se det længere faktisk. Og til metode, jamen vi vil undersøge reaktionen ved alkoholgæring, og derefter sammenligne med brug af sukker i forhold til stivelse. Og i netop det her forsøg, der har det været svært at sikre variabelkontrol, da vi blandt andet var nødt til at skifte for eksempel vægt under forsøget, fordi at vægten ikke kunne måle nok. Ja, og den uafhængige variabel i det her forsøg, det er mængden af glukose, og den afhængige variabel er så mængden af dannet etanol, da den mængden af dannet etanol afhænger af, hvor meget glukose der er. Yes. Til udstyr og kemikalier, der vil jeg ikke gå så meget i dybden, men i hvert fald brugte vi reagensglas, en konisk kolbe, gummiprop og gærrør, og så brugte vi så en fjerdedel pakke gær og cirka 25 gram glukose. Og i forhold til sikkerhed, der står godt nok ikke så meget her, men der er det ikke nogen farlige kemikalier, man bruger i det her forsøg, så der er ikke sådan det mest vigtige, men selvfølgelig bruger man kittel og briller under forsøget her. Og der er ikke nogen fare for brand og så videre, fordi at der jo er den her gærprop i, der kan altså godt komme noget ud derfra. Yes. Så er der fremgangsmåden. Jamen, til fremgangsmåden, der havde vi i første lektion, der afmålte vi 25 gram glukose, som vi så
opløste vi altså den her glukose i 120 ml vand og puttede det i en konisk kolbe, og så tilsatte vi cirka en fjerdedel pakke af gær, som vi smuldrede i den her blanding og blandede det godt rundt. Og så satte vi så den her gummiprop i, som man kan se her, med det der gærrør, som vi så fyldte med vand, som man ser på første billede. Og det gør vi, fordi det er en anaerob proces, så der altså ikke skal være noget ilt til stede. Yes. Og så i lektion 2, der varede vi kolben igen, efter, altså med det hele, med propper det hele. Og så tog vi gærrøret af og afmålte 100 ml af gæringsproduktet i et målglas. Og så undgik vi så vidt som muligt at få det her gærslam med, som havde lagt sig sådan på bunden, altså bundfald, og få bundfaldet med. Ja, og så kunne vi så måle volumen af gæringsproduktet. Og så har vi så her afmålt der, man kan se, at der er bobler inde i det her glas for eksempel. Til efterbehandling, der har vi nogle målte værdier, og det har jeg skrevet op i et skema her. Vi lavede både forsøget for glukose og stivelse. Så derfor er massen, det var altså 25,201 gram, og for stivelse var det 12,7 gram. Og så varede vi hele kolben før processen, som så for sukker var 335 gram, og for stivelse var 249 gram. Og så gjorde vi det igen efter gæringen med det hele, som så var 322,8 gram for sukker og 248,6 gram for stivelse. Og vi lavede så, ja, altså så forskellen af de her to, det var så 12,2 gram, og for stivelse var det 0,4 gram. Yes, og så volumen i gæringsproduktet, det var så, det var så 128 ml for sukker og 39,5 ml for stivelse. Yes, og så skulle vi som efterbehandling også besvare nogle spørgsmål. Og spørgsmål 1a: beregn stofmængden af den tilsatte glukose. Det gør man ved at tage den molare masse af glukose og finde den i det periodiske system, og regne ud fra det periodiske system, og altså massen, som vi regnede ud lige før, altså den her oppe. Og så bruger jeg så den her formel, altså stofmængden er lige med massen divideret med molar masse, hvor jeg så skriver mine værdier ind, og så får jeg det her til at være den eller stofmængden hedder det. Ja, og så hvad er den ekvivalente mængde etanol? Der kan man se på reaktionsskemaet, hvor glukose her bliver til etanol og CO2. Og det vil sige, at den, altså her har jeg så skulle afstemme reaktionsskemaet, og det bliver så til, at den ekvivalente mængde etanol er 2 gange større, fordi jeg skal sætte 2 foran begge to for at få det hele til at gå op. Yes, og så skal jeg bestemme massen af den teoretiske udbytte af etanol, og det gør jeg så ved at bruge den her formel, hvor M er lige med N gange stort M, som så er molarmasse igen. Og her har jeg så igen, her havde jeg så stofmængden, som jeg regner ud før, og så gange med 2, fordi den ekvivalente mængde var 2 gange større, og så ganger jeg så med den molare masse af etanol, som er det her, som man skal se hernede, og det bliver så 12,884 gram. Spørgsmål 2, der beregnede jeg det teoretiske udbytte af carbondioxid, altså massen, det gør jeg så ved den her formel, hvor jeg igen bruger mit N her, gange 2, og så tager jeg så den molare masse for carbondioxid, altså CO2, og det bliver så til 12,31 gram. Yes. Og spørgsmål nummer 3, det var så brug vejresultaterne og resultaterne fra 1C til at vurdere, om I har 100% udbytte af etanol. Og det gjorde jeg så ved at finde den målte værdi minus tabelværdien, og så dividere det hele der med tabelværdien igen, og gange med 100, for det skal være procent. Og det har jeg så sat mine værdier ind, og det var de værdier, jeg udregnede tidligere, og det her, det var fra skemaet.
Øhm, jo, ja. Og så ganger jeg med 100, og så får jeg altså det her, som er forskellen på den målte og tabelværdien i procent. Og så har vi spørgsmål 4, og der beregner jeg den teoretiske volumen af etanol ud fra resultatet i 1C samt etanols densitet. Der tager jeg den her formel, som er massen er lige med densiteten gange volumen, og omskriver den, så det er V, jeg får ud, altså volumen ud. Og der indsætter jeg bare mine værdier, og her kan man så se, at densiteten af etanol, det er det her. Så det har jeg så indsat her som densiteten, og der får jeg så 16,33. Og det 16,33, det bruger jeg så til det næste her. Beregn derefter den teoretiske volumen procent i gæringsproduktet. Og der bruger jeg så den her 16,33 ml, som er den teoretiske volumen, og så bruger jeg den 128 ml, som var den mål, altså det jeg også har skrevet i min tabel, og ganger det med 100, og så får jeg 12,757%. Yes, og så det sidste spørgsmål, spørgsmål 6, der skal jeg beregne volumen af den dannede CO2, og der bruger jeg idealgasloven, som jeg her omregner til altså volumen til at stå forrest. Og her der er P trykket, volumen, eller V det er volumen, og N det er stofmængden, R det så gaskonstanten, som er bestemt hernede, og med enheder det hele, og T det er så gassens absolutte temperatur. Og der tager jeg så igen mit N her og sætter ind og ganger det med 2, og så tager jeg det her R, som jeg havde skrevet hernede, altså gaskonstanten, og så jeg sætter det ind med enheder det hele, og så tager jeg temperaturen i Kelvin og sætter det ind, og til allersidst trykket 1 ampere, så får jeg alle enhederne til at gå op, så jeg får det ud i liter. Så det bliver altså 6,7 liter CO2. Så til sidst har jeg fejlkilder. Jamen, vi brugte forskellige vægte under forsøget, hvilket er en fejlkilde, og der kan også opløses lidt carbondioxid i vandet, altså det vil give et større massetab. Og ved lidt ilt i kolben, der kan glukose omdannes ved hjælp af aerobe gæringsproces, og så ufuldstændig gæring, man kunne måske have ventet længere, og så svært at få, det var rigtig svært at få gæringsproduktet uden det her slam med. I hvert fald det hele med, så det kan også godt give nogle gange en fejlkilde. Og til sidst har jeg en konklusion. Jamen, vi kan konkludere, at vores hypotese var korrekt, og i vores hypotese der sagde vi nemlig, at vi forventede et massetab ved reaktionen, da der blev dannet gasser. Og det kan vi jo se, fordi vi udregnede et tydeligt massetab, som var 12,2 gram. Og så derefter så kan vi også se på vores formål, hvor vi ville beregne den teoretiske volumenprocent i gæringsproduktet. Det gjorde vi, og den fik vi til en volumenprocent på 12,757%, med en procentvis afvigelse på 5,6% fra det rigtige. Den samme, og så vil vi også i formålet sammenligne, eller metoden sammenligne med stivelse. Så ved sammenligning af de to forskellige, der kan vi konkludere, at gæringen med glukose reagerer mere end gæringen med stivelse, da den procentvise tab fra før og efter gæringen for henholdsvis glukose og stivelse, det altså er udregnet til at være 3,6%, og for stivelse var det så 0,16%, så glukose har klart reageret mest.